skal ud og redde en far. Du sidder jeg her med yder. Nu er det sidst din mand. Disney Pictures præsenterer en Pixar Animation Studios film. DVD. Specialudgaven af Aladdin. For første gang på Disney DVD. Efteråret 2004. På en ø ligger en by ved navn Metronomi. Omgivet af mystik og truet af mørke kræfter. Her skal lederskabets fakkel gives videre til en ny generation af helte. Hver har de en brik af puslespillet, der kan give dem adgang til ubegrænset styrke. Men da de onde kræfter forsøger at tilintetgøre dem, er deres eneste chance at stå sammen. Legender har en begyndelse. Bionicle 2. Legenden om Metronomi.
eksklusiv dobbelt DVD. Du er den mand for alt. Altså, næsten der. Med spændende bonusmateriale. Aldrig før set det billeder, musikvideo, bag om filmen og meget mere. Hvad? Fie, vil du sidde her? Glæd dig til at opleve det fantastiske eventyr om Mulan som eksklusiv dobbelt DVD. En pige som hende møder man ikke i hvert dynast. På Disney DVD og VHS. En nyhed på Disney DVD og VHS. Walt Disney Pictures præsenterer Mickey Anders Ahl i en helt ny fin oplevelse. De tre musketerer. En rablende sjov udgave. Den klassiske historie. Fuld af forrygende action. Første gang nogensinde på 2-disk Disney DVD. Oplev en af Disneys mest elskede film, som den aldrig før er set. Specialudgaven er Walt Disneys Bambi. En hjertevarm film om venskab og kærlighed. Nomineret til 3 Oscars. Nu for første gang i digital udgave. Med nyrestaureret billedside og remasteret 5.1 surround lyd. En ægte filmperle til din DVD-samling. Specialudgaven af Bambi. For første gang nogensinde på 2-disk Disney DVD.